Nu er snart jul. Det er det altid. Så skal jeg på juleudstilling. Det var jeg også sidste år. Så skal jeg nok have det der halsterklæde på, der krasser. Jeg skal også nok have de sko på, der gnaver i hælen. Og så skal jeg ind til byen med min mor. Der går vi så rundt i lang tid og ser på hat og kjoler og voksne bøger og sæbe og puder. Men jeg skal se alt leje så sætte op på 4. sal, og mor gider ikke gå op ad trapperne. Men jeg skal nok få en sprællemand. Så skal jeg også være en sød dreng og lade være med at tude. For det ellers kommer ikke med hen og drikker se. Det kommer jeg alligevel. Jeg siger, jeg får ikke noget til, fordi det er ikke noget for børn. Og der er heller ingen flødeskumskage, så jeg får sandkage. Og jeg skal spise op. Ellers kommer jeg ikke med hen og ser tegnefilm. Det kommer jeg alligevel. Tænk dig, der er det forbudt at stå op på stolene, som man kan se. Så jeg skal sidde pænt stille, mens mor ser. Men når så griner rigtig meget alle sammen, så rejser jeg mig op, så jeg godt nå at se lidt af Anders And. Inden at jeg skal sætte mig ned igen, og bare selv se, hvor pænt alle de andre små, søde drenge sidder. Og så kommer ud, så er det mørkt, og det regner. Så skal vi igen se på kjoler. Og mor siger, at det er nogle flotte nogen. Jeg kan ikke se noget. Jeg kan bare se enden af en stor mand, der står lige foran. Så skal vi skynde os hjem og lave mad til min far. For det ellers bliver han sur. Og jeg får heller ikke den sprællemand. Det er heller ikke noget for sådan en stor dreng. Så er der en dame, der spørger, om jeg har set nissemanden. Og siger min mor, ham tror jeg ikke på. Og det kan damen ikke forstå. Og så mens vi snakker meget højt om det, så prøver jeg på at se ud, som om jeg er en helt anden dames lille dreng. Men så kommer jeg hjem, så skal jeg være glad. Fordi det er det mindste, at man kan forlange af mig, når min mor har haft alt det besvær med at have mig til juleudstilling. Og jeg får ikke den sprællemand. Det er heller ikke noget for sådan en stor dreng. Så ringer tante Magda og spørger, om hun godt må tage mig med til juleudstilling. Fordi det er så yndigt at have et barn ved hånden. Ja, og man skal være god mod børnene, når det er jul. Nu er det jo meget gerne lov til at spørge, om det er nødvendigt, at man skal gå med.